Nu bliver det kraftedme vildt. Nis strejfede mit bagparti. Jeg kunne godt lide det. Jeg nød af hans berøring. Med hans faste hånd på min bløde svampede balle. Hold kæft, det var dejligt. Nis. Det hele skete en skæbnesvanger dag. En torsdag. Det var den torsdag. Den torsdag, hvor vi skulle til bingo sammen. Bare mig og Nis. Bingo aften. Vi delte en plade. Vi vandt godt nok intet andet end hinandens hjerter. Han vandt også min røv. Han nød at holde om den. Og jeg nød hans berøring. Mad. Vi gik ud i laden, og så dansede vi folkedans. Nøgne! Jeg havde slet ikke noget tøj på. Ikke en trævl. Nej, vi dansede blot rundt i høet. Bare mig og Nis. Senere på aftenen tog vi hjem til Nis. Nis var rigtig i det vilde humør. Han smed mig på sengen og flåede alt mit tøj af. Vi skulle netop til at påbegynde vores vilde elskovsakt. Der skete noget. Noget, der ikke burde ske. Nisses mor kom ind. Hun ville bare være med. Først nu gik den vilde leg i gang. Hun havde taget noget frisk presset fedtemadslimonade med, blot for at spice lejen lidt op. De begejstrede selvfølgelig både mig og Nis og hende. Nis satte noget jazz på. Nisses mor skreg og løb ud af rummet. Hun kunne ikke lide jazz. Hun var meget mere interesseret i at se Reimer Bo i TV-avisen. Den lækre steg til Reimer Bo. Det var godt nok en kort udsendelse, hva'? Sagde Reimer Bo og lå. Men nu er det jo sådan, at Nis er en frihedskæmper, og han skulle slå nogen ihjel. Han lod mig ligge her for mig selv, alene fortabt.